Find mig jo lille Karl, fordi far skal til at køre bil. Vi er meget i skole. Og Karl kigger bare sådan ud af vinduet. Altså, sagde Karl, han kigger over på mig, fordi jeg filmer. Og så kigger han ud af vinduet igen. Her kan I se vores skærm og min hyve. Tjek, hvad hedder den her vej egentlig? Vi er kommet os vej til min skole. Og nu kan I se Karl med sut i munden. Giv et like, så ja. Bare giv et like. Skal du være vlogger, hva' skat? Skal du være YouTuber? Er du kommet YouTuber? Ja, der. Der er nogen, der skriver, at han ligner dig. Prøv lige at tage dig med ind på. Okay, hvem ligner han? Hvem ligner Karl? Hvor far er den smukkeste her? Hvem ligner han? Ja, okay. Not cute. Hvorfor du sat... No. Hvorfor du sat ham op på mig egentlig? Fordi nu får jeg. Nej. Kan I have det godt? Kan I have det? Held og lykke med at få ham af dig igen. Ja, så kan vi bare sætte med her, Karl. Du har lavet nogle meget seriøse dykkerne i det her vand. Og så siger vi tak for mad, ikke også, skat? Nu går vi ud og sover i barnevogn, fordi du er træt. Ikke også? Ja. Skal vi ud og sove i barnevogn, hvad din lille brød? Der var sådan, at det skulle skide rimelig grumt. Giv mig en ren røv og trudi. Jeg ved ikke engang, om jeg har startet vloggen her i dag. Det ved jeg aldrig nogensinde. Jeg har lige været til et møde, og nu skal Karl op og have en ren røv og trudi. Han skal op og have en ren røv, og så skal vi ud og handle. Ja, jeg ved ikke, hvad dagen står på. I må bare følge med. Carl Willy, skal du op og have ren røv? Vi sælger clementiner igen. Nå, vi sælger også kakifrugt. Skal vi købe os med sin... Jeg kommer først! Du vandt. Vi skal starte med at lave det der. Så det der. Nå, lige måske, hvad der er for næste. Så har Leibe lige lavet frugt. Man kan ikke se dig, men tak, Leibe. Du er min hårdarbejdende mand. Hvad er du ved at lave? Læg nejlak. Og så spørger du, om jeg kan åbne den her? Fordi du kan ikke åbne den selv. Ej, nu prøvede jeg så heller ikke særlig meget. Så det er jo godt at have så stærk en husbund, ikke? Han bare lige kan... Jeg var slet ikke stramme vandet, det. Nej, overhovedet ikke. Jeg har faktisk troet mig at stramme. Sagde jeg i går. Jeg vil ikke